Hej. Fordi at vi recordede før, så gik der noget galt. Altså, man kunne kun min stemme og fuck op. Der gik noget galt, Martin. Man kunne kun se det, jeg var på i starten. Det var nok min skyld. Ja, men nu er det bare sådan, det ser ud. Og ja, det er vores screen recorder. Ja, hvorfor hedder det screen recorder? Ja, men ja, tror cirka. Det er sådan set det. Der er ikke noget specielt. Ja, men jeg vil bare sige velkommen til vores kanal, og det er vores første video, der virker. Så det her, det bliver vores første video, så jeg håber I lyder det. Og jeg taler med Tobias. Ja. Det er min ven, som der også er med på Cybergame, vores kanal Cybergaming, og på det tidspunkt downloader jeg også mine egne videoer på min kanal. Nå, men ja, det er til Cybergame, men første video, tror jeg. Ja, det er ikke sådan set mere at sige. Ja, så vi ses.